God morgen, Sara. Hvordan går det? Altså, jeg har lyst til at ud og hente mine nøgler. Ej, det er da ked af at høre. Har du kigget under pottepanden? Jeg har kigget overalt. Jeg har kigget under min lampe, under potteplanten. Altså sådan virkelig gennemlægt hele, jeg skal på arbejde, og jeg ved ikke, hvor den er. Er det noget, du har set? Jamen, jeg har desværre ikke set det. Jeg håber, det er, du finder. Nå, tak. Jamen, så ses vi da, Sara. Hej, Sara. Jeg har mistet mine nøgler. Det er ikke sådan, at du har set dem, vel? Har du mistet dine nøgler? Ungdommen nu om dagen kræfter med, at jeg ikke passer på noget som helst. Det tager sådan et nej. Hvad sagde du? Det tager jeg sådan et nej. Du er nødt til at tale noget højere. Nå, vel også tak for hjælpen. Hej, Sara. Jeg kan simpelthen ikke finde mine nøgler, og jeg leder over alt, og jeg spurgte næsten alle det, så... Nå, ej, det er virkelig, virkelig ked af at høre. Jeg tror desværre ikke, der er noget, jeg kan gøre ved det. Har du sådan en kig under potteplanten? Der plejer jeg selv altid at glemme den. De andre havde bare heller ikke set den. Hvem andre har du spurgt? Altså, Thomas og Anders, du ved, men hvorfor grave den lidt ud? Man ved aldrig, Sara. Sådan, kig rundt. Giv dit kald. Har vi et nummer, ikke? Bare lige sige, at du går. Jo, bare sådan pas på hullerne, når du går, ikke? Ja, det skal jeg da. Ses. Thank you.